Jeg vil her vise funktionen manuel locking på vores vindkartlås. Det er en funktion, der er særdeles velegnet på for eksempel kollegier og pleje, hvor man ønsker, at døren skal virke på samme måde, som vi kender det fra en normal mekanisk lås. Vi kommer til døren, der er låst. Låser op med vores kort eller nøglebrik, og vi kan nu gå ind. Døren forbi er åben, og vi kan gå ud og ind, som det passer os, nøjagtigt ligesom med hoveddøren derhjemme. Hvis vi ønsker at være private og forhindre alle i at kunne gå ind ad døren, mens vi er inde på værelset, så kan vi låse med rydderen fra den indvendige side, og vi får en ekstra sikker aflåsning på døren. Det betyder samtidig, at vi har blokeret for adgang udefra, men vi kan altid komme ud indefra, bare ved at tage grebet og gå ud. Og når vi har gjort det, gå ud indefra, så er døren låst op igen og fungerer fuldstændig, som vi kender det. Hvis nu vi har låst, og grebet er blokeret, og vi er flere, der deler værelset, så den næste, der kommer, bruger blot sit kort og præsenterer det, og så kan vedkommende gå ind, og døren er igen låst op, indtil vi enten bruger rydderen indenfra, eller når vi forlader værelset, så bruger vi kortet igen, og døren bliver låst, og der er ikke nogen adgang.